Velkommen til Vision House. Vi er et ejendomsselskab med 40.000 kvadratmeter erhvervsejendomme, primært beliggende i Storkøbenhavn langs Ring 3. Jeg hedder Kenneth, jeg er 28 år, og jeg har boet i Vision House i 2 år nu. Det, jeg synes, der er det fedeste ved Vision House, det er, at man får snakket med en hel masse andre virksomheder, og man får inspiration fra andre virksomheder. Goddag, mit navn er Lars Bungsgaard, jeg er administrerende direktør for Risman Systems, der på 3 år vokset fra 1 til 25 medarbejdere. Vi har i hele forløbet været i Vision House, som er et super godt sted at være. Vi dækker et hvert behov. Om det er et kontorfællesskab, du ønsker at være lejer i, eller om du ønsker at have dit eget domicilejendom, lager, produktion. Mit navn er Niels Lønge. Jeg er ejer og direktør i XP Digital. En af årsagen til, at vi har valgt Vision House, har helt klart været det høje kvalitet af lejemålet. Vision House står for os som noget kvalitet. Et sted, hvor vi kan udvikle os sammen med Vision House. Det vil sige, at hvis vi har brug for mere plads eller brug for specielle ønsker undervejs, så er Vision House altid tilgængelig til at hjælpe os. Velkommen til Vision House. Vi finder helt sikkert også en løsning til dig. Besøg os på vores hjemmeside visionhouse.dk.